næste potenserregnregel siger, at hvis vi har to potenser med forskellige rødder, men samme eksponenter, så i stedet for at tage det ene tal og opløfte i eksponenten, gange det med det andet tal og opløfte eksponenten, så kan vi i stedet starte med at gange de to tal sammen, og så derefter opløfte det i den her eksponent. Hvis vi prøver at tage et eksempel, så kunne vi for eksempel tage 2 i tredje gange 4 i tredje. 2 i tredje, det er det samme som 2 gange 2 gange 2, og 4 i tredje, skal vi tage gange med, så 4 gange 4 gange 4. I stedet for kunne vi også skrive det op i en lidt anden rækkefølge. Vi kunne også skrive 2 gange 4 gange 2 gange 4 gange 2 gange 4. Hvis vi lige sætter nogle parenteser her, så kan vi se, at vi altså nu har 2 gange 4, som skal ganges med hinanden 3 gange, det vil sige 2 gange 4 i tredje. Og det stemmer jo meget godt over med ens med den her regnehag. Vi har 2 i tredje gange 4 i tredje, er det samme som 2 gange 4 i tredje. Ser vi på det lidt mere generelt, så kan vi sige A i n-te gange B i n-te, netop som det står heroppe. Det svarer altså til, at vi har A gange A gange prik, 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 gange A, altså vi har n A'er, som bliver ganget sammen, og det skal vi så gange med de n B'er. Det kan vi altså igen skrive op, så vi ordner det, så vi har et A gange B gange et A gange B gange prik, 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 gange A gange B. Og det har vi så i alt n A gange B. Oh. Det vil sige, at vi har altså A gange B, som vi skal gange sammen n gange. Det vil sige, at det må altså give A gange B i n-te.